Det her er mit gode tv-program om sjældne dyr. Nikker. Du lægger min kilde. Vi vil se på meget spændende dyr. Lige et øjeblik. Ja. Undskyld. Ja, vi skal finde sjældne dyr, som kun findes meget få af. Så som en eller to måske. Så ja, det vil vi finde ud af. Ja. Og så den anden vej. Der er mester en træning af hunde, jeg i fritid. Jeg har trænet ham her i 2 uger, og han er meget lydig. Ja, dygtig. Ja. Rulle rundt. Nej! Rulle rundt! Nej! Rulle rundt! Nej!